Jeg var ny på hotellet, så jeg troede, det var standard, at det var sådan, folk blev vækket. Jeg forstod det ikke rigtigt, dagens morgenvækning. Jeg forstod ikke, hvorfor hun kom ind med, jeg ved ikke, hvad det var det en klaphat? Hvad skete der for hende? Har du set hende før? Har du set hende der før? Nej. Nej, hun er ny, ikke? Jo, selvfølgelig er hun det. Hvad tror du, der sker? En ny dag, en ny uge, tror på Paradise Hotel, mand. Hvad tror du? Godmorgen. Godmorgen. Vi kommer og hilse på jer. Ja, ny pige. Ja, Tina. Har vi Allan. Alfen. Hej, Allan. Er det Alfen? Tina. Hej, Nick. Hold kæft, du er meget lavere, end jeg troede. Jeg synes, du virker kæmpe stor med de der gryder der. Stor. Jeg er jo en lille petit kvinde på 1,64. Nej, jeg er sgu ikke så stor, du. Godmorgen. Tina. Sheila Maria. Er I morgenfriske? Det Det blev det. Min første indtryk af Tina er, at hun er en livlig pige. Hun er pæn. Nå, men Tina, hvor gammel er du, og hvor kommer du fra? Jeg er 24 for Aarhus. 24 år. Hvad arbejder du med? Jeg studerer markedsføringsøkonom. Tina, hun studerer markeds et eller andet sjovt på en eller anden sjov skole. Et eller andet sjovt sted i Danmark. Jo, jeg hørte godt, det var... Tina, hun studerer markeds et eller andet sjovt på en eller anden sjov skole. Et eller andet sjovt sted i Danmark. Jo, jeg hørte godt, det var noget klogt. Men det... Ja.